Altså man kan jo sige, at klassisk musik, det er jo ikke bare noder, der er skrevet ned på et papir. Altså det er jo bare 2% af det, vi laver. Musikken er de her fantastiske mesterværker, som er nedskrevet. Men for at få musikken til at leve, så skal der jo mennesker til. Men jeg synes, at sammenholdet er helt fantastisk, og det skyldes ikke mindst, at vi bor alle sammen under samme tag, øver, har prøver og koncertsalen også her, så vi er sammen hele tiden. Vi møder hinanden og lærer hinanden at kende, også med alle de publikummer, der bor her, så er vi ligesom sammen om den her festival. Det er ikke bare vores festival, os der spiller, men publikum er lige så meget med. Der er mange ting, jeg kan tage med her fra festivalen. Altså, helt lavpraktisk så er der jo de ting, jeg har lært til festivalen. Dem kan jeg jo bruge igen til alt muligt andet. Altså, jeg udvider min repertoire ved at være her. Visdom og alene bare for at sidde og snakke med de her folk. Altså, man lærer ting, og man lærer sjove ting, man lærer vigtige ting. Men at det, man nok tager allermest med herfra, det er stor inspiration for de her folk, vi spiller med og snakker med og bor med. Man er nødt til at være vågen i øjeblikket og reagere i øjeblikket på det, man får. Man kan ikke planlægge sig ud af det hele. Det er nuet, der tæller, og det er jo det, der er så fantastisk ved kammermusikken. Det er en fantastisk mulighed at få lov til at spille med en verdensstjerne, så det var virkelig behagelig oplevelse også. Og han er virkelig god. Han er nem at spille med, og det er en behagelig stemning, der er blandt store kendte musikere, som rejser verden rundt. Man lærer en hel del af det, og det vi får mulighed her på Odsherred, det er vi er meget glade for alle sammen. Не иди за мной, а давай вместе, да? То есть просто мы на эту 8-ю мы немножко опаздываем, Vi har en masse rigtig, rigtig dygtige unge lige nu, og den her mulighed, at vi kan bo både internationale navne og alle mulige musikere, unge musikere samme sted og spille sammen på kryds og tværs, det giver nogle muligheder for nogle helt utrolige interaktioner, og det giver nogle muligheder for nogle helt fantastiske og unikke koncertoplevelser også.